Hej alle sammen, velkommen til et nyt afsnit af Her med Kim. Det er blevet faktisk en måned senere, og det her det er den 1. marts. Og jeg husker til, at jeg havde planlagt en hel del, som jeg så ikke kommer til at lave af flere grunde. Men jeg skal nok lige tage jer med på en rundtur, så I kan høre, hvad det var, jeg havde planlagt, som vi så ikke kan komme til at lave af forskellige årsager. Udover det, så har jeg fundet en ny ting, vi kan komme til at lave, forhåbentlig. Jeg skal i hvert fald prøve på det, om det så lykkes, det er sådan helt andet sag. Så slutter vi af med den gode, gamle, ja, jeg tror faktisk næsten altid, det er i anden afsnit af en ny sæson. Vi skal lige have kigget lidt på cyklen, for den har jeg selvfølgelig ikke kigget på hele vinteren. Den skal lige vaskes, og den skal smøres igen, og nok også pumpes og sådan noget. Men jeg har så til gengæld fået nogle ting med fra arbejde af, der alligevel bare skulle smides ud. Nogle smørmidler og sådan noget, så jeg tænker, vi kan prøve en af dem, og så se, om der er noget af det, der har rigtig ud rigtig godt. Bare for at lave noget nyt. Men ja, jeg spiller lige introen, og så tænker jeg, at vi går op og kigger på den første del, der ikke kunne blive til noget. Den første del, der ikke rigtig kunne blive til noget, det er det her. Det var meningen, jeg ville beskære. Og så kom for så at gøre klar til noget nyt hegn. Men der er simpelthen stødt på just det fedelige problem, at det lamellhegn, som det der, det var det, jeg gerne ville have til at være hele vejen hen. Det kan man simpelthen ikke få leveret. Og de er lige store nok til, at vi kan have dem på traileren og ind i bilen. Derfor så er den nye plan, går jeg ud fra, at det her det kommer til at vokse op og blive grønt igen. Så tager jeg lige en tur rundt langs hele hegnet og sætter pløkker i. For ligesom at sørge for, at det hegn det bliver ned, fordi det er sådan set egentlig derfor, at alt det der ravelser har stået der. Udover det, så skal der gøres noget ved det hjørne, der er henne, fordi hjørnet, det er åbent. Det er også, at jeg ikke kan komme til at filme ret meget henne. Men der er planen lige nu, at jeg tager en stolpe, eller to, og banker ned. Og så kan det være, at vi finder på et eller andet fiksfakseri med et enkelt lamellhegn, der kan komme derhen og stå og blive skruet fast. Fordi et kan vi nu nok, men at skulle køre, hvad skal vi bruge? Hvis vi skulle have taget hele linjen hen, så skulle vi jo have haft, hvad hedder det, 5-6 stykker. Og det kan vi ikke have i bilen. Men ja, i hvert fald lige få banket noget plads over hjørnet der, og så skulle det være good to go. Og så havde jeg overvejet lige at smide nogle græsfrø, selvom det er måske lige lidt for tidligt her 1. marts, men nu er det i hvert fald for tidligt, fordi det er faktisk stadigvæk rimelig meget frostvær. Ej, det kan jeg nok ikke høre. Men det er rimelig meget frostvær, så det kan jeg lige så godt. Den del, den opgiver vi lige. Men lad os gå ned i forhaven, helt ned i enden af forhaven, fordi der har jeg nemlig fundet en opgave. Jeg skal bare lige finde materialerne til det, og så kan det godt ske, at vi kommer til at skal, hvad hedder det, lægge nogle kræfter i det der, men ja. Vi prøver at se på det. Her har vi simpelthen hele balladen, og jeg er helt nede ved vejen, skal vi lige sige. Så hvis der kommer en larm, så er det derfor. Men hegnet, det skal altså rykkes. Det har været et problem lige siden, at de har været og grave og sådan noget. Lad mig demonstrere. Det her, det skal jeg have trukket helt herhen. Og så skal jeg have sømmet det fast. Jeg var inde og kigge, om vi havde nogle af de her klamper, man kan banke på, men det havde vi simpelthen ikke. Så jeg bliver nødt til at klare det med rigtig søm, når jeg får den herhen. Det store spørgsmål er jo så, om jeg kan få det herhen. Vi må se. Men først skal jeg lige have fjernet det her. Og jeg tænker umiddelbart, at alt den her trækken og sådan noget, de godt kunne gå hen og blive en timelapse. Kan vi ikke sige det? Thank you.
Sådan der. Så det er ikke helt sikret endnu for hunde. Så jeg kommer til at skal lægge bolde herover, men i hvert fald... Nej, jeg tror faktisk, at jeg kan komme igennem. Eller nogen kan komme hjem. Men der skal i hvert fald gøres et eller andet sådan, så man kan få hegnet helt ned. Men indtil videre, så bliver der så bare bolde. Men nu sidder hegnet i hvert fald fast herovre i kanten, her, hvor det var meningen, det skulle sidde også. Så har vi i hvert fald forladet det projekt. Og så vender vi så nu om på den anden side af huset. Så det er jo her, vi skal til at vaske cyklen lige om lidt. Men vi kommer så langt, så tænker jeg måske lige at prøve at fjerne nogle blade. Men jeg gør det. Eller til det. Der har jeg jo ikke nogen, nogen rigtig kost. Og raceren, du siger ikke noget som helst. Den har jeg nemlig ikke fået købt nu. Så jeg bruger bare den her og ser, hvordan det lige går. Det kan vi vist godt konstatere, det går ikke særlig godt. Det kan man ikke bruge til det her. Jeg skal have købt en ny kost. Jeg kan jo gå ned i garagen og hente den der, men det gider jeg ikke. Og så kommer noget af det her, jeg går ud fra, I kan se her. Jeg kommer lige hen til jer, så I ved, at I kan se. Se, det her det er noget, jeg har fået inden for arbejde af. Det er sådan noget affætter. Så det tænker jeg faktisk, jeg vil prøve at putte på kæden. Vi har noget, vi har den her. Og så har vi en multicleaner. Og jeg tror måske, at multiclineren prøver jeg lige at køre på selve stillet, mens at affitteren kommer på kæden dernede, og så må vi se, hvordan det går. Så kom I lige tættere på, for så kan vi lige prøve så det her affitter her direkte på stillet. Og nu håber jeg så, for jeg ikke lige tager logoet, men det burde det ikke. Jeg synes jo som sådan, jo den bliver selvfølgelig blankere, men jeg havde sådan på en eller anden måde måske tænkt, at det kunne være det her, det kunne at det et eller andet sted kunne afløse vasken. Men vi kan jo lige tage de steder, hvor jeg ikke kommer så tit med højtryksrenseren, f.eks. op under sadlen og sådan noget. Det er jo noget af det, man bruger til, at, eller nej, det har været brugt til at gøre, hvad hedder det, hjælpemidler, kørestol og kørestol, rollator og alt det her. Det har været brugt til at gøre det rent, men så endte det jo med, at det blev for gammelt. Det kan selvfølgelig også have noget med effekten at gøre, det skal jeg ikke kunne sige. Det blev i hvert fald for gammelt, sådan, så vi måtte ikke, det måtte ikke være inde på arbejde, og så skulle det... Så skulle det noget andet, og så var det virkelig tilbudt, om vi ville have det. Det kunne også godt være, at 2022 var året, hvor jeg skulle have mig en ny sadel. Den er jo så aldrig nogensinde blevet skiftet, men den er jo så også... Ja, hvad er den? Den bliver jo 9 år til sommer. Nå. Men i hvert fald... Så har vi fået afprøvet det, og jeg synes ikke rigtigt, at det virkede lige her, men derfor kan det jo så godt virke andre steder. Med hensyn til den rigtige affitter, dernede, det må vi lige se til, hvordan og hvorledes det virker, når jeg lige skal have vasket cyklen lige om lidt. Men der bliver I så rykket tilbage, fordi ellers så bliver kameraet jo helt vildt godt. Så er den vasket, og det ser umiddelbart ud som om, at kæden den har fået en ordentlig omgang. Men jeg skynder mig lige at tørre den over med den her. Det tænker jeg ikke, I rigtig behøver til. Og så vender jeg tilbage, når vi skal prøve, for jeg har nemlig også en anden flaske. Det er sådan noget virkelig til at smøre kæder med. Så nu prøver vi at putte på, og så ser vi, hvordan det kommer til at gå. Jeg kan altid bare putte noget andet på bagefter, hvis det ikke dur, men jeg tørrer lige cyklen. Så. Er det blevet, så er den blevet tørret cyklen, og så er det klar til at blive sprayet med det her. Det er noget, hvad står der?
grease spray, så det vil sige, det er rigtig fedt, og ikke bare olie. Men der står så til gengæld bag på den, at det skulle være velegnet til udvendige gear, og det her, mine kære venner, det er jo udvendige gear. Man kan så sige, jeg burde nok bare have ventet med at sprøjte det på til i morgen, når jeg rent faktisk skal ud og bruge cyklen. Og det der hæstlige stativ der, det duer jo ikke, så det kan jeg ikke bruge. Men nu gør vi lige sådan her, og så kan jeg lige skubbe kameraet lidt tilbage. Løft cyklen og køre lidt rundt med pedalerne, som jeg nu plejer at gøre. Der fik jeg lige mine fødder med, men det plejer jeg at gøre, når jeg lige har smurt. Og jeg ikke har det der stativ der, som jeg jo bare regner med, at skal på skrotpladsen egentlig. Sådan der. Så, nu bliver hunden hissig derom. En anden ting, jeg har fundet ud af, jeg måske kunne lave i år, udover at skifte sadel, det er male fodstøtten. Eller den der støtte der, det kunne godt måske betale sig. Den er i hvert fald ret slidt, ser det ud til. Og så lige skrub lidt med noget en børste, sådan, så det der rust der, det kommer væk. Men så tror jeg faktisk, at cyklen er ved at være ganske fin. Men ja, jeg tror lige, at jeg tjekker, om den skal pumpes. Og så tænker jeg også, at det var nok for i dag. Det var alt for den her uges afsnit af Her med Kim. Jeg håber, det er med igen næste uge, hvor der er mange ting, der kan nå at ændre sig. Så jeg ved ikke rigtig lige helt, hvad programmet er. Men det, jeg gerne vil i hvert fald, det er bare, hvis man kunne, hvis der kunne blive sådan noget laksteds rengøring. Samt, at vi lige, jeg lige kan lukke min far med ud og købe de her ting, vi kommer til at skulle. Jeg skal have en ny, hvad hedder det, vinkelslipper. Have en ny kost. Og så ud og finde bjælker og det, der nu skal bruges til eventuelt at kan sætte noget op derop. Men om det ender sådan, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald det, jeg godt kunne tænke mig. Men ja, I skal have tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil se med. På lørdag, der kommer der et afsnit af Kartoffelavleren. Og så på søndag, der kommer der et andet farmsimulatorafsnit. Og indtil da, som jeg har set ganske fantastisk. Hej hej.